Hej BNBoost deltagere. Jeg vil bare lige vise jer, hvordan det foregår, når I skal indløse jeres billet fredag eller lørdag til BNBoost arrangementet. Jeg har forståelse for, at oplevelsen måske kan være nyt for jer, så derfor, hvis I bare lige følger med de næste 15 sekunder, så finder I helt sikkert ud af, hvordan forløbet kommer til at være. Det der sker, det er, at I tager jeres smartphones frem, jeres telefoner, og så logger I ind på www.oplevo.dk. Enten det, eller så har I downloadet appen, og så åbner I bare Oplevo-appen. Så går I ind på jeres profilside, som ser cirka sådan her ud, og går ned til jeres billetter, og her kan I se, at jeg har en BNBoost billet til om fredagen. Jeres vil være fredag eller lørdag. Den her billet her, den viser I bare til mine kollegaer om fredagen, eller til mig om lørdagen. Og så trykker vi indløs, og så har vi det hele overstået. I får jeres poletter og jeres smagsglas, og så er I kørende. Rigtig god festival.